Gulden Jagt i dag, og velkommen til Haderslev Auktion. Dejligt at se jer her den første vinterdag, 1. decemberdag. Det er jo en helt særlig dag med julestue, og jeg ved ikke hvad det er. Jeg glæder mig i den grad til at se julepukke. Vi skal holde en auktion i aften. Vi har 320-30 numre, vi skal have solgt. Og det regner vi med at bruge 3,5 time på, sådan cirka. Og så skulle det gerne være blevet gjort rent på. Jeg har holdt auktion i 30 år snart. Og jamen, vi har jo haft mange sjove oplevelser undervejs. Vi har jo solgt alt muligt fra smykker og gamle cykler og gamle stereoanlæg, og vi har solgt udstoppede løver og tiger, og jamen, der er næsten ingen grænser for. Der er kun nogle ganske få ting, vi ikke sælger, for det må vi ikke. Vi må ikke sælge registrerede skib og luftfartøjer, og så må vi ikke sælge fast ejendom. Men resten... Ellers alt ind imellem. Alt ind imellem. Hvad slags tilbud har I i aften til de gæster, der er her? I aften der har vi, vi har også som sædvanligt meget bredt udvalg. Vi har noget BO fladskærmsfjernsyn, meget lækkert fjernsyn, og vi har BO stereoanlæg. Vi har en bil, vi har keramik og lamper og sådan noget retro ting. Man kan også købe pokerbord, hvis man har lyst til det, hvis man skal forøge sin formue lidt. Prisklassen, hvad er det for en prisklasse vi er i? En prisklassen her hos os, den ligger jo dybest set fra 50 kroner og så til flere hundrede tusind, afhængigt af, hvad det er for nogle ting, vi har. I aften, der går toppen nok omkring en, det ved jeg ikke, hvad har vi, ved en 10-15.000, tænker jeg. Måske 20 for det højeste, men det bliver nok toppen på det. Jeg har lagt mærke til, at der er noget kunst og noget elektronik. Vil du fortælle lidt om det? Ja, der er noget kunst, som stammer fra et dødsbo. Og det er egentlig lidt sjovt, fordi det er en lokal kunstner, Finn Lorentzen hedder han, og han var faktisk ikke født i Haderslev, men boede i Haderslev og arbejdede i Haderslev. Og han boede ude i Årstrup, der ligger sådan lidt øst for byen her. Og han udmærkede sig ved, at han brugte også eleverne på Årstrup skole til at hjælpe sig med at lave nogle af de kunstværker, han lavede, fordi han lavede rigtig mange. Han var faktisk ret anerkendt der i 70'erne. Han solgte ganske godt hans værker. De gik dengang for en 3-4.000 kroner eller sådan noget. Så det er jo forholdsvis meget i dagens mønt, kan man sige. Hvis du vil give et godt råd til de seere, som ikke har været på auktion, hvad vil du råde dem til? Eller hvis de har nogle ting, som de gerne vil have vurderet? Altså et godt råd til dem, der ikke har været til auktion i Haderslev nu, de skal selvfølgelig bare komme. Og det er fuldstændig ufarligt. Der er ikke nogen, der bliver taget for et bud, hvis de sidder og vipper med det ene øjenbryn, eller kommer til at hoste eller sådan noget. Det klarer vi sagtens. Vi snakker jo begge veje her. Så ikke noget problem i det. Og har man nogle ting, man gerne vil have vurderet og solgt eventuelt, jamen så er det bare at slå på tråden til os. Vi tager gerne imod. Man er altid velkommen. Man kan sende billede til os. Der er mange muligheder for det. Vi får 300 første gang, 300 på anden gang, og 300 tredje gang, og 300 til 250. Det bliver det ikke ud. Nej. 43. To stykker smartboard, siger man inox. Yes. Og med nederregner, så er det start på 300. Med 3. Der er 300, så er det 3,5. 300 herovre, vi får 300, og en halv gang. 3,5 bare 4. Vi prøver at få alle bud med, kan man sige, og det kan godt være, at det går... Det går lidt hurtigt en gang imellem, men her snakker vi ikke hurtigere, end folk godt kan høre, hvad der bliver sagt. Der er jo forskel på, hvordan man gør, når man holder auktion, men vi har mange ting, vi skal have langt over disken, så man skal selvfølgelig være vågen, når tingene kommer, og så være med på at byde. Det nytter ikke, man sidder og tænker, at jeg venter lige lidt, fordi så er tingene måske lige pludselig solgt, og så er det for sent. Så det er bare med at række hånden i vejret i god tid? Op med hånden, eller sig noget, eller gør et eller andet. Vær lidt aktiv. Så er der mulighed for at se tingene på nærmere hold her, inden auktionen starter? Vi har altid eftersyn, i hvert fald halvanden time før auktionen. Når vi holder auktionen om torsdagen, så starter vi altid kl. 17.30, og så er der eftersyn fra kl. 16. Så man har mulighed for at gå rundt og se på tingene og røre ved dem, sådan så man kan være sikker på, hvad det er, man byder på. Det kan vi bedst lide, det er sådan, man gør. 350 første gang, 350 anden gang og 350 4. Der var 400 og en halv. Var der en halv? 4 en halv? Nej, 4. Der var 400.
Vi er på 400 første gang, 400 på den anden gang, og 400 tredje gang, 400 til 36.20. Kasse nummer 2 her, metaldetektor, 80 skruetrækker, torkcenter, der får vi det. Start på 100 kroner, hvor har vi det? Har vi der 100 for 1,5, 2 her. Vi er på 2 for 2,5. 2 her, hvor har vi 200 første gang, 200 på den anden gang, og 2 for 1,5, 2,5 for 3. 250 første anden, og 250 kroner, tredje gang, 250 til 250, kraft 1 eller 2. 2. Hvordan er det gået? Det er faktisk gået okay. Jeg synes, der har været pænt med folk. Lige til at starte med så det lidt tyndt ud. Men folk kom jo efterhånden. Og det er jo sådan, nu her, hvor man kan se vores varer på hjemmesiden, så kan folk jo selv vurdere, hvornår de vil komme, om de vil være her fra starten, eller de vil komme lidt senere, når de regner med. De ved godt, at vi sælger sådan cirka 80-90, nogle gange 100 numre i timen. Så kan de selv passe af til, hvornår de gerne vil være her. Og det er faktisk fint nok, fordi så kommer folk ind og ud, og det er udmærket. Så fungerer tingene faktisk meget godt. Hvor meget fik I solgt for? Jeg har ikke gjort helt op, men jeg tror, vi fik solgt for hammerslag på en 175.000 eller sådan noget i den stil. Og det var okay sådan en dag som i dag. Det er ikke, fordi det er vildt meget, men det var jo de varer, der er til auktionen, er jo det, der bestemmer det. Og sådan en dag som i dag var der ikke sådan de helt store vilde trækplaster, så det var faktisk fint nok. Det fungerede godt nok. Vi så godt, at I havde nogle biler med, en bil med i hvert fald. Ja, vi havde en enkelt Volkswagen Passat med, og det er jo ellers en fin bil, sådan en 130 hestes diesel Passat. Den havde kun lige den lille ulempe, at den så var højrestyret, fordi det var en englænder. Så det er jo nok en, politiet har beslaglagt af en eller anden årsag. Måske var der ikke lige blevet betalt registreringsafgift af den, hvis der nu er nogen, der er flyttet til Danmark her. Har været her lidt mere end den tid, man må. Man skal jo næsten omregistrere med det samme, hvis man flytter her til at tage fast bogpæl. Så er der en aktion til sidst, ja, slutningen af året, og så er det slut. Var det et godt år? 2016 har været et godt auktionsår for os. Det har det været. Vi har fået de lokaler, vi er i nu, er jo nogen, vi har fået for halvandet år siden. Og nu er vi faldet til her. Vi skal lige have klaret nogle ting med akustikken. Den er ikke for god herinde, men det regner vi med at få klaret hen over januar måned forhåbentlig. Og så bliver det endnu bedre. Men vi er meget glade for det. Det fungerer godt. Ja, det kan jo være svært at bære tingene ud herfra. Men det er jo de opgaver, der følger med. 2, 1, 2 her. Vi er 2, 1, 2, 1, 5, 3, 3 her. 3, 3, 3, 3, 3, 4. Der er altid nogle ting, man tænker, hvorfor kunne det ikke koste noget mere? Og der er også nogle ting, man tænker, hold op, det var godt nok nogle gode priser, vi fik for det. Det er altså sjovt med auktion, fordi det er virkelig gynger og karuseller. Og vi forærer noget væk hver gang, og vi sælger nogle ting forholdsvis dyrt hver gang. Men det er jo en del af det, der også gør, at det er sjovt og spændende at være med til. Og det, der gør, at folk også gider komme. Det er en del af det spil, der er i det. For 500 kroner første gang, 500 kroner på anden gang. Og 500 kroner på tredje gang og fjerde gang, og det nytter ingenting. 500 kroner.